Okay. Velkommen til den grønne og den blå bakke. Hvis I kigger herop, så kan I se her, for der har jeg været. Og nu vil jeg så filme, at jeg kører nedad. Og man skal selvfølgelig passe på, når man kører hurtigt nedad, det er klart. Solen skinner meget heroppe, men der er cirka 17 grader heroppe, og det er rigtig, rigtig koldt, så vi skal have godt med tøj på. Så kører vi videre, og det kører rigtig hurtigt. Og vi kører videre, og vi kører ned den grønne bakke. Og I kan selvfølgelig kigge, hvor hurtigt det går. Og der er mit ski. Og det går bare skide hurtigt. Yeah! Så kan I se her, hvor hurtigt jeg kommer frem. Og tilbage og rundt. Og så skal vi huske. Ja. Det er selvfølgelig klart. Men det er rigtig hyggeligt at køre heroppe. Men du skal selvfølgelig bare koncentrere dig godt, så det ikke vælter. Og hvis det kunne ske, at du skal gå hurtigt, så kan du jo bare snyde dig noget på siden. Så vi har virkelig natur igen heroppe. Ser det ikke bare lækkert ud? Der er en elv for det hele. Og nu kan vi se meget stærkere nedad. Skal jeg måtte køre over til Fondparken? Ej, jeg tror jeg kører herned først. Så jeg vil lige filme lidt her. Jeg kører nedad. Og der er rigtig meget heroppe. Jeg tror jeg ikke tager mit video. Så kører vi stærkt nedad igen. Der kommer rigtig meget fart på det. Rigtig hurtigt det her. Det er nok ikke. Kan I se noget, ja? Prøv at høre. Hvor hurtigt jeg kommer nedad. Ja, det er meget rigtig sjovt det her. Jeg ved ikke, hvad det ser lidt græd ud. Det er rigtig sjovt. Det er et godt rundt. Det er også lidt kølet med det. Det var meget fint. Og den der ski der i det hele er ikke så godt. Jeg tror, vi ikke kører i de andre. Så kører vi op i liften. Det er lidt hårdt. Så lige om lidt, så kan vi se en liftudsigt. I hvert fald filmer jeg lige liften her. Det hedder Ola Expressen. Var der lige lidt tid, så jeg lige ser, at jeg kan dø sammen med de andre, det kan jeg ikke. Så tager jeg lift selv. Så det er noget, jeg heller ikke vil gerne have lift til. Ja, nu nåede jeg det. Men jeg får selvfølgelig en lift selv. Det er klart. Og så skal jeg så få den tønder mig op. Og så skal jeg tage den op. Og vi er oppe på en høj udsigt, og det ryster lidt. Der er god udsigt, kan I nok se. Det er langt ned. Jeg er lidt højdeskræk. Vi tænker, jeg stopper det lige lidt.